Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til en video her på gamingkanalen. I dag har jeg sat mig ned for at optage den her meget, meget specielle video, fordi at jeg har fået lov til at spille Call of Duty Vanguard lang tid før alle andre. Her senere på måneden, måske jeg tror det omkring den 17. til den 19. september, der kommer der til at være sådan en åben beta weekend, hvor man kan få lov til at spille spillet Call of Duty Vanguard, hvor der man kan få lov til at spille multiplayer og sådan prøve de forskellige våben der og se, hvordan det ligesom føles, inden det store spil udkommer en gang i november, mener jeg det er. Hvis I ikke allerede ved det, så kommer der selvfølgelig et nyt Call of Duty hvert år. Sidste år der kom Call of Duty Cold War, året før det kom Call of Duty Modern Warfare. I år er det Call of Duty Vanguard, som udkommer, som er et spil, der er udgivet af Sledgehammer Games. Sledgehammer Games har også været med til at lave Call of Duty World War 2, og så har de også været med til at lave Advanced Warfare, hvilket var nogle spil, som egentlig var sådan... Det er på en eller anden måde så lidt vandende. Men i hvert fald, så er det, at det her nye spil, det er lavet, og det er det, der gør det rigtig specielt, og det, der gør det rigtigt, kan man sige, fedt i forhold til Warzone. Fordi at Warzone bliver skiftet ud, det kommer til at fortsætte, ligesom det altid har gjort. Men det, der kommer til at være specielt i forhold til Warzone, det er, at hvis man ser på sådan noget som Cold War. Cold War kører på sin egen engine. Modern Warfare og Cold War, det er hver sin engine, det kører på. Så det vil sige, at Warzone og Cold War kan ikke rigtig arbejde sammen, så som det gerne skulle kunne. For eksempel fordi, at ligesom Modern Warfare er lavet, og Warzone er lavet ind i samme, kan man sige, samme univers. Men det der er med Call of Duty Vanguard, det er, at det er lavet på den præcis samme engine som Call of Duty Modern Warfare 2019, Warzone. Og det er også noget, man kan se her, hvis vi lige prøver at skifte en gang. Så man kan se, det er sådan her, hovedmenuen ser ud inde i Call of Duty Vanguard. Og lige nu er det jo den her beta her, som mig og en masse andre YouTubers har fået lov til at prøve helt eksklusivt. Jeg skal spille med sådan nogle store folk som Vigstar, for eksempel, ligesom jeg gjorde sidste år. Så det er rigtig cool at få lov til at spille med de her meget store YouTubers og livestreamers, før alle andre. Men ja, der har jo været det her form for game mode, der hed Champions Hill. Og det har jeg ikke rigtig sat mig så meget ind i nu, og jeg har ikke set, hvad det går ud på. Men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det, når det endelig kommer ud. Det er jo sådan en slags, kan man sige, arena mode, hvor det er man lidt dyster, sådan en slags tournament format, af hvad jeg kunne forstå. De prøver nok at spice det lidt op, så det ikke kun er Battle Royale, der ligesom findes, men de ligesom prøver at lave nyt game mode, der måske kan blive rigtig stort. Men i hvert fald, der er forskellige game modes her, vi skal spille Tactical Patrol, Tactical Team Deathmatch, jeg ved ikke, hvorfor det er altid med Tactical. Det er nok bare normalt Team Deathmatch og Domination og sådan der. Og så noget, der hedder Blitz. Blitz kunne jeg forestille mig, det er sådan noget, eller Crank eller sådan der. Men det er jo fordi, at Vanguard, det foregår i 2. verdenskrig, og det er jo alt sådan noget som Blitzkrig og alt sådan noget sjovt. Hvad hedder det? Jeg kan faktisk rigtig gerne spille kampagnen igennem. Så hvis I godt kunne tænke jer at se en campaign playthrough her på kanalen, skriv det under i kommentarfeltet, mand. Skriv det under i kommentarfeltet. Men det, som I kan se her, det ligner, især hvis vi går under loadouts, det ligner rigtig meget Warzone loadouts. Hvis det er, man ser på det. Der er Gunsmith, der står. Der er attachments, der står pros and cons og sådan noget der her. Det ligner basically Modern Warfare eller Warzone, bare med et andet skin. Og det er måske lidt sådan, kan man sige, cheap i forhold til, at man skal give 60 euro for spillet. Men det der er med det, det er ligesom FIFA. Det er jo også det samme spil hvert år næsten. Der er bare kommet en opdateret player stats. Og det her med, at du får en hel campaign, du får en hel masse nye multiplayer våben, du kan level op. Plus der kommer vist Vanguard Zombies også, som er udviklet af Treyarch. Så der er rigtig gode forudsætninger for det her Call of Duty, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til at se, fordi Sledgehammer er rigtig dygtige. De har bare kommet til at træde lidt ved siden af, fordi der har været nogle højere op, som har bestemt, at nu skulle de lave Advanced Warfare, hvor folk skal kunne flyve rundt og hoppe rundt og sådan noget der. Det var rigtig dumt. Og så har de så også, kan man sige, lavet World of War, som end ikke blev til så meget, men det er også fordi, at udviklingen har været lidt skæv. Men jeg føler, at Call of Duty er inde på det helt rigtige efterhånden med kan man sige, Warzone og alt det der. Og når der kommer Vanguard ud, så kommer der også anti-cheat, der kommer alt muligt sygt ud. Og der kommer også en hel masse nye våben, f.eks. STG. Som jeg kan se her, nu er der for eksempel nogle af de våben her, der er med i spillet. De kommer jo med i Warzone, når det er. På den ene eller anden måde. Jeg ved ikke, om det bliver sit eget map, eller om de bare bliver kastet ind, ligesom de gjorde med Cold War. Nu kan man sige, at grunden til, at alle Cold War-våben er blevet kastet ind i Warzone, det er fordi, at de kunne ikke rigtig integrere Cold War med Warzone på andre måder, end bare smide deres våben. Men det er rigtig meget glæder mig til at se. Det er, at nu kan man sige, at der kommer 20 launch maps i det spil her. Og i og med, at de 20 launch maps der, det er, de er lavet på Call of Duty Modern Warfare Engine, som det her spil er lavet på, og ikke Cold War Engine, så vil de rimelig nemt og effortless kunne smide det ind i Warzone, fordi Warzone kører på Modern Warfare Engine, som det her spil også kører på. I kan se, det ligner også lidt det samme med grafikken og sådan noget der. Så jeg er rigtig spændt på at se, hvad det er, at det her med Vanguard, det kører på Modern Warfare Engine, hvad det betyder for Warzone. Fordi at jeg føler lidt, at Activision og Call of Duty vil rigtig gerne lave store, vilde ting med Warzone, men fordi at de lavede Cold War på en helt anden engine, og de ikke forudså, at Warzone blev så stort, så var det lidt for sent at ændre på det. Men nu har de lavet det fra bunden af med Vanguard her, med den ordentlige engine. Så jeg tror, at maps og våben og sådan noget der, det bliver meget bedre integreret med Warzone. Nu har jeg ikke prøvet nogen af de nye baner. Men for eksempel der er noget, der hedder Hotel Royale. Jeg ved ikke, om det er... Det må næsten være nogle af banerne, der er. Men de her baner her, kunne jeg næsten forestille mig, at de tog en udpluk af, og så smed ind på et kæmpestort nyt Warzone-map. Hvilket de har noget, der kommer et kæmpe nyt map. Det er nok også derfor, de ikke har ændret så meget på, hvad danske, som man lidt troede ved den der kæmpe store update, der var med...
hvad fanden var det, der kom? Det var den der Cold War-historie, hvor det var, de skubbede det tilbage i tiden til 1984. Så, og nu skal det så endnu længere tilbage, fordi at Modern Warfare, det foregår i moderne tid, altså 2020, hvorimod at Cold War, det fungerer, det er jo i den kolde krig, altså efter 2. verdenskrig. Og det her, det er så i 2. verdenskrig, så de går længere og længere tilbage i historien, hvilket er lidt sjovt. Men hvad? Jeg vil egentlig ikke sidde og snakke mere nu. Jeg vil egentlig gerne ind og spille lidt, men jeg sidder og venter på, at de andre YouTubers er klar. Så lad os køre over til noget gameplay en gang, og så lad os hoppe direkte ind i det. Jeg skal lige lave nogle settings, måske lige pille ved nogle classes, og så kører vi. Alright, cool. Det første map, vi skal spille her, det er, jeg tror, Tactical Patrol. Jeg tror, det er en helt nyt game mode. Og så er det på mappet, Gavutu, går jeg ud fra. Og vi har lige fået besked på, at vi skal queue up. Så hvis vi, jeg undskyld lidt, hvis jeg lyder lidt snot og lidt træls, når jeg har haft mærkelig syg den sidste uge eller to. Der er ingen game talk der. Vi skal faktisk lige se, hvad siger vi? Mouse TV, den skal ned på 7,5 cirka. Det er det samme, jeg kører med i Warzone. Man kan næsten kopiere det samme settings, man har for Warzone, som vi her i. Der er alle mulige mærkelige settings her. Crouch behavior, toggle. Der er nok en hel masse, der skal ændres her, men det finder man ud af undervejs. Alright, det er det første game her. Vi skal simpelthen spille med MC, det er en anden norsk streamer. Vi spiller mod en der Jackfrax. Jackfrax, ham har jeg også kendt i rigtig mange år og set på YouTube også, dengang jeg var helt kiddo. Og så skal vi også spille mod LEA. Største Fortnite-YouTuber, den største. The biggest and greatest. Så det er nogle rigtig store profiler, vi sidder og spiller med. Det er mega cool. Mega cool. Det første, vi spiller her, det er igen det der tactical. Jeg ved ikke, hvorfor de smider det ind i alle ting. Stort, lyst map, kan jeg se her. Det er lækkert. Hvad skal man prøve at spille? Jeg næsten godt på lige prøve en AR til at starte med. Uha. Man kan godt se, at det kører på Modern Warfare Engine. Okay, spændende. Jo, og jeg kører med Ghost, High Alert og Demolition. Jeg ved ikke, hvad Demolition gør med Ghost og High Alert. Det ved vi godt, hvad det betyder. Okay, det føles fuldstændig som Modern Warfare, hvilket på en eller anden måde er lækkert. Er det sådan noget... Nå, men man skal flytte et eller andet, ser det ud til. Ah, det er sådan noget, man skal holde sådan en point. Der er det første kill. Let's go. Okay, det er lidt mærkeligt, man kan se... Er det ikke en mærkelig granat her? Det er det jo. Shit. Ah, shoot. Dammit. Men det føles sgu... det føles cool, det spil her. Jeg skal lige skrue op en gang, så jeg lige kan høre, hvad fanden der foregår i spillet. Jeg ved sgu ikke lige, om min resolution settings, de er helt, som de skal være. Graphics, jeg føler, der er lidt med... Focused opacity. Der er ikke så mange settings endnu. Quality, render resolution. Alt er på sådan rimelig high, så det er måske bare mig, der sidder og goofer lidt rundt. Jeg prøver at try her engang. Er de i gang med at capture den her? Nej, det er de ikke. Ah, der er Gotaga der, han er godt nok flæk. Det er lidt ulemt, hvis jeg spiller med de her store YouTuber-drenge. De kan altså godt finde ud af cut. Det er ikke sådan en masse random folk, man bare sidder og gamer imod. Han er for killstreak ham der, hvad fanden? Men altså, jeg har været stor fan af altså, multiplayer i Modern Warfare. Efter man ligesom har fået tid til at spille både Cold War og sådan noget der. Satans. Efter man både har haft tid til at køre Cold War og Modern Warfare, så er det helt klart Modern Warfare Engine, der er lækkerst at spille på. Fordi jeg føler også da jeg spillede Alphaen, hvis man går tilbage i de gamle videoer, hvor jeg så har spillet Alphaen i Cold War. Det føles så mærkeligt. Ej, okay, jeg fatter ingenting af det map her. Jeg fatter ingenting af spawns. Jeg synes, de kommer fra alle sider af. What the fuck? Jamen altså, man skal tænke på det, jeg sidder og spiller lige nu, det er en alfa. Satans. Jeg sidder og spiller en alfa lige nu. Går jeg ud fra, og så kommer betaen. Eller hvad? Er det det samme? Det må næsten være det samme, der udkommer her om 2 ugers tid. Til offentligheden, fordi... sidste år, der spillede i hvert fald en alfa, som vi fik at vide, der var lavet i sådan noget i februar måned. Og så betaen, der var blevet lavet sådan noget... et par uger efter. Okay, altså er det det samme våben, folk spiller med? Jeg synes, jeg blev bare kastet rundt. Jeg spørger mig, der var der fuld tis. Skal vi lige tryhardbrillerne på en gang? Jeg synes også, det er sådan... Jeg tror, min setting er lidt halvsjov, fordi jeg synes godt nok, tingene virker lidt sløde at kigge på. Jeg kan ham bagfra der. Du kan godt lige... Der er camera der, det skal jeg ikke bede om.
Vi kan se, jeg kan smide et eller andet på X. Er det bare ammo crate? Yes, let's go. Oj, shit. Der er en, der løber op til mig. Jeg lige har skruet helt op for lyden en gang. Jeg synes ikke, lyden er så høj i det spil her. Alright, der er attachments unlocked. Lige nu har jeg jo slet ikke nogen attachments på nogen af våbne. Men det er også det der er med Vanguard og sådan noget der, og Cold War, Modern Warfare. Det er jo spil, man bruger til at level op, hvis man sådan connecter dem lidt med Warzone. De er jo gode at, have i forhold til at level sin våben op i Warzone, fordi det kan godt være lidt frustrerende at løbe rundt med sådan et våben uden attachments i Warzone. Og imod, det er lidt sjovt at løbe rundt med det her, fordi der dør du ikke, når du bliver skudt. Der respawner du igen jo, men du er helt ude af Warzone, hvis det er. Så man føler måske, at det er lidt mere unfair i Warzone, hvor folk løber rundt med mega gode våben og attachments sådan noget der, hvorimod du løber bare rundt og prøver at klare dig med din helt nøgne SDG her, eller hvad der. Men ja, de må lave et eller andet 2. verdenskrig map, siden det skal passe ind. Lad os lige prøve et andet våben i gang. Er der ikke en sniper-rifle? Sapper. Okay, den ser spændende ud, den her. Skal jeg så ikke lige tage første game her? Det nægter jeg så næsten. Jeg skal lige try hard en gang. Ja, ja, der var lige snipe der. Oh shit. Ja, ja, quickscope, let's go. Ej, hvorfor spawner de bag os nu? De spawns her, de er helt skuffet at spille på. Hvad fanden foregår der, mand? Kæft. Men ja, hvis I godt kunne tænke jer lidt flere Call of Duty-videoer i fremtiden og sådan noget der. Jeg har været lidt ringe til at uploade på gaming-kanalen og sådan noget der. Men afhængig af, om der er noget indhold at lave, så vil man jo gerne lave det, selvfølgelig. Der er nogen, der skyder herovre, det kan jeg høre. Oh shit. Og det er en fuldautomatisk pistol, det her, eller hvad? Spændende. Jo, det er en Mauer. Machine pistol. Spændende. Jeg er så nødt til lige at holde den her en gang. Okay, den bevæger sig simpelthen uden, men... Oh shit. Jeg bliver skudt overfra. De er spawns her, de er så ikke lige helt raske. Man kan se, at den bevæger sig uanset hvad, om man står på den eller ej. Men det er jo sjovt, fordi det er jo sådan et gamer, hvor man ikke rigtig kan sidde og campe i. Det er en lille slags hardpoint. Hvor den bare bliver ved med at rykke sig. Jeg kan se, jamen det er hardpoint, hvor den bare rykker sig. Men jeg bliver skudt bag for os. Okay. Jeg kan konkludere, at spawnsen ikke lige er det fedeste værd i det her. Der var en, der blev sniper der. Let's go, man! Jeg er også sniper goddess. Ned med ham der. Heldigvis så er jeg måske lidt... Oh shit. Hvordan bliver skudt i ryggen igen? Okay, jeg lige dør, som man spawner bag mig. Okay, chat, man kan... Eller chat, jeg der ser YouTube-videoen her. Jeg kan i hvert fald konkludere, at folk... Jo, quickscope, mand. Spawns det der, de er helt skuffet. Men jeg kan heller ikke kigge... Jeg skal både holde bagfra og forfra, jo. Der er i hvert fald nogle ændringer, der skal laves i det game mode her. Men jeg kan godt se pointen i det. Det skal bare lige optimeres lidt bedre. Shit, mand. Men det er fandme ikke for sart og sjæl, det her. Man får bare lige choppet bunden af ens krop af. Men indtil videre, det ser ud til at stadig være en censureret version, fordi altså, det er et 2. verdenskrigsspil, det her. Det er altså ikke, fordi der er noget hagekors eller noget med. Hvilket jeg jo er vild med i sådan nogle 2. verdenskrigsspil, de godt må være lidt historisk korrekte. Nu ved jeg så heller ikke, hvad for en bane det er. Det ligner ikke sådan noget D-Day-agtigt noget. Det er nede på en eller anden streg. Jo, er det ikke sådan noget? Det er sgu da D-Day, det map her, er det ikke det? De må altså godt lige sørge for, at den her... Min teammate spiller sgu ikke så objektiv igen. Løb! Øj! Hvad gør jeg? We're in the lead. Jeg skal lige prøve at holde den her en gang. Jeg kan altså godt lige at vinde mit første game her. Jeg skal næsten lade være med at spille med sniper. Men det er fandme også sjovt at spille med sniper, forstår I? Når man skal være heroppe. Oj, shit. Åh, jøsses, mand. De kører fuld tryhard med rifle, dem der. Hvad er det, jeg spiller med? Det er MC Velux. Jeg føler lidt, at... Ja, taxa, mand. Du er blevet flikket der. Jo, skidt på. Du lugter af dealer. Åh, shit.
Ej, jeg fik også på munden der. Jeg har lige dræbt ham, og så er han allerede på sitet. Åh, oh, nej. Ja, ja. På munden. I spawns her, de er helt fuck lige nu. Holder den. Hvor lang tid er der tilbage? Ja, nu skal jeg bare holde den. Hvad fanden? Oh shit. Okay. Think we are pretty Gucci for this game. Ej, det kunne ellers være sygt at ramte ham lige der. Kom nu. Men hvorfor er det, du spawner bag mig, kammerat bladfjeder? I skal ikke have den her. Ah shit, man, jeg får på munden der. Okay, det ser ud til, vi er ved at vende, gør det ikke det? De skal bare ikke lige få lov til at holde den der. 10 point. 11 point skal være, har vi foran. Åh, oh shit, mapsene, de kan også smadre sig der. Det er det der med det nye Vanguard, det er, at mapsene, de ikke er... I forhold til andre cuts, der har det normalt kun været en måde, og altså, du kunne ikke smadre banerne deri. Ligesom man kunne i Battlefield og sådan noget der. Ej, shit, man. No, de må ikke få den. Kom nu, og skynd til VG. Nej. Ej, så vinder de den lige præcis, mand. Om jeg har jo bare ikke konfigureret mit knife. Kom nu, tag den. Ja, kom nu. Ej, kom nu. Det er så længe den bliver holdt. Ah, satans, mand. Mit hold laver altså ikke særlig meget, det vil jeg så godt have lige over til indrømme. Der er altså ikke mig, der er en dårlig taber. Jeg går efter objektiven hele gamet der. Det har jeg lidt svært ved at acceptere det her. Prøv at se, jeg har 131 i tid på den. Og så har han da vel ikke, han har 7. Ja, han ved altså godt, hvad objektiv det går ud på. Han har så ikke engang flere kills end mig, men hjælper ikke særlig meget, hvis man ikke vinder gamet. Der var sgu lige en, der nægtede at spille objektiv der. Alright, cool. Jamen, det var det første game på det første game mode. Patrol, en slags hardpoint, som går lidt hurtigere. Jeg fik prøvet STG'en, og jeg fik prøvet sniperen her, hvilket er rimelig freaking cool. Men ja, lad os hoppe videre til næste game mode. Alright. Andet game mode og andet map her. Hvad tager vi? Jeg fandt faktisk ud af, at der er en hel masse default klasser her, som er bare lige en tak bedre end nak. Det er 40. Jeg har et lidt mørkere map. Hvad er det for et land, eller hvad fanden er det for en bygning, det foregår på der? Kan man se det? Hvad hedder... Men det her, det er vist bare normalt Team Deathmatch. Så det handler bare om at få alle de kills, man kan. I stedet for at løbe efter... Kan jeg lige fremme også? Nej, han løb bort med sniper, ham der er tastemænd der. Der er sådan rigtig tryhard spiller med i de games her. Så Øj! Sindssygt, det der. Altså, jeg løb rundt på mappet og slå ting op og sådan noget der. Det er fuldstændig ligesom samme sound effects, der er i Modern Warfare. Jeg ved ikke, om det er fordi, at eftersom det er samme... De sidder bare kamera med sniper, mand. Eftersom det er samme engine og sådan noget, der kører på. Jeg ved ikke, om det er fordi, lydeffekten så også er ens, eller hvordan fanden det fungerer med sådan noget engine noget. Men det betyder i hvert fald en ting, og det er, at det er meget lettere at nu, og så... lave nogle ting i Vanguard, og så smide det ind i Warzone. Hvilket jeg egentlig bare elsker. Altså, det er fedt, at de har sådan noget som Warzone, de bare opdaterer sygt meget. Fordi de sidder og har Vanguard ved siden af, de bare kan sådan smide tingene ordentligt. De vil rigtig gerne have solgt en masse Vanguard-spil, fordi det er det, de tjener masse penge på. Men de tjener også masse penge på at have det gratis Warzone der. Hvis folk køber Battle Pass og så videre. Hvilket er bare den måde, man skal lave computerspil på i dag. Så det er en god måde at støtte dem, der laver spillene på, ved at bare lave battle passes og så videre, købe in-game items og sådan noget der.
Den måde Warzone fungerer på, synes jeg, er den perfekte måde at gøre det på. Lidt som måden Fortnite også gør det på. Det er perfect. Så jamen, jeg glæder mig sgu til at... Jeg synes, det sjoveste ved når der kommer en ny cut, jo, det er i forhold til Warzone. Nu kunne man se ved Cold War. Der var så mange broken våben. Er der nogen, der kunne huske dengang, hvor DMR-type 63, de bare var broken og løb rundt med ind i Warzone? På den måde var det lidt skrækkeligt, på den måde var det lidt sjovt. Så jeg synes fandme, det var 100. Sådan der. Jeg sad og kørte en positiv KD, 7-3. Sådan der. Det var altså rundt med en rimelig fornuftig MP40 her. Sidste game, der løb jeg rundt med en eller anden skuft. Nej. Satans. Så havde jeg jagtet en anden dude, jeg bare ikke lige kunne få fat i der. Det har virkelig svært med multitask. Både at snakke og så sidde og game samtidig, det kan virkelig være svært. Også, jeg kan vide, om time to kill det her er lige så højt som i Modern Warfare. Ui. Der kom bagfra der. Blandt der kom flyvende. Satans, han der tasty der. Stop med det. Testament. Ja, altså, jeg føler, jeg har set mange af de navne her før i Pro Warzone Games og sådan noget der. Så det er altså ikke nogen nybegynder med sådan at spille imod. Men det er jo klart, det er nogle af de største content creators inden for COD, så de kan jo nok ikke løbe rundt og være helt dårlige. Hvis så ikke LA, han stadig spiller Call of Duty. Ham der tasty skal stoppe, mand! Fuck hans ære! Kæft, mand. Nu bliver jeg få på munden af ham der i PT. Oj! Jeg fik ikke engang nogen af dem der stressende. Skal vi lige prøve et andet våben engang? Nu har vi løbet rundt med den der. M1928. Det er den, han løber rundt med. Der er red dot på, der er faktisk, jeg har set nogen, der er klaget lidt over, at det ikke giver mening, at der er red dot sigte på de våben her. Fordi historisk set, så blev red dot jo først, det kom først 30 år efter 2. verdenskrig. Som er den tidsperiode, spillet foregik i. Der er nogen, der er lidt sure over, at det er historisk ukorrekt. Med nogle af tingene, der er i spillet, men det skal også være sjovt jo. Så red dot, det har været med i samlet Call of Duty, stort set. Der er bare en eller anden form for sigtekorn. De har måske bare fundet et andet end red dot, det der mindede om. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad de gjorde i World War, dengang det kom ud. Det var næsten før jeg blev født, det var sådan noget 2008 eller sådan noget der. Så... Jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt at lave sådan nogle videoer, hvor man bare sidder og snakker og sidder og gamer. Det var det, jeg startede med at lave på YouTube dengang. Det var bare, hvor jeg sad og snakkede, spillede lidt Call of Duty, hyggede, man kunne snakke om alting, snakke om nogle relevante emner eller et eller andet der. Hvad synes man om en eller anden YouTuber? Hvad synes man om... Et eller andet med nogle coronanedlukninger, det snakker man selvfølgelig ikke om dengang. Men bare sådan noget med, man havde sådan nogle emner, man snakkede om. Hvad synes man om, at byen er åbnet igen eller sådan noget der. Hvilket er mega lækkert. Jeg skal faktisk i byen i aften og regner med. Ikke ind og drikke. Der har jeg sgu lige været ude for meget at give den gas, men ind og lige og se, hvordan det er på åbningen. Man burde næsten tage ind og drikke nu, hvor det er først det er sådan officielle åbningsdag. I dag er det fredag, jeg optager det her. Så... Øj, shit! Og to oven i hinanden. Altså, time to kill er rigtig hurtigt det her. Men det er også lidt lækkert i forhold til... Jeg kan bedre lide time to kill i Modern Warfare, end det jeg kan i Cold War. Det skal så bare ikke tage så lang tid at zoome ind med våben af. Fordi så kan du bedre betale sig bare at spille defensivt, og så bare sidde og campe med aimet inden, end det kan at... Det er rundt og prøve at få kills. Jeg fører med 17-13. Hvor meget der ligger øverst på holdet, det kan jeg godt lige se. Det var selvfølgelig også med det samme våben med tryhard. Det kunne være, at man skulle lige skifte lidt mellem våben. Skal prøve et andet våben nu. Bar. Hvad er det for noget? Åh, bar, den er sgu da rigtig, mand. Det er den der kling, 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 kling. Eller den skyder, så siger den sådan kling, når vi reload, gør den ikke? Hvordan kan vi få det feed? Rare plus KD. Face Kitty. Ja, hvis vi spiller med nogen fra FaZe, så er det altså rimelig seriøst. Mig Jeffrey så plus KD, resten er bare minus. Det er også et ledet hold, vi sidder og spiller imod. Ledet hold. Så jamen, det var til dem på Hotel Royale. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg synes om det map. Det kan måske et eller andet. Det er, jeg vil sige, det andet map, det første map, vi spillede, det var lidt, der var på en eller anden måde sådan lidt for mange farver, men så på en eller anden måde var det også meget sådan flat i farverne. Hvis I forstår det sådan, eller nej. Det er meget lyst, men det er meget flat i farverne. Det her, det er lidt mere sådan... De mørkere farver, og
Og der, det er sådan, jeg kan rigtig godt lide en rigtig farvefyldt map, der er nice at se på, man ikke sidder og bliver træt af, jeg sådan sidder og bliver søvnig at kigge på. Men alright, det var de to maps og to game modes, vi fik spillet noget Patrol, hvilket var rimelig cool. En lidt anderledes måde at spille Hardpoint på, men spawns, der skal helt klart ændres. Og så spiller vi Team Deathmatch, og vi har også lige fået kørt nogle våben igennem. Mega fedt førstehåndsindtryk her. Jeg har meget bedre førstehåndsindtryk nu med det spil her, end jeg havde med Cold War. For jeg synes, det føles meget sluggish Cold War og sådan noget der. Det er ligesom Cold War, det føles nu. Det føles mærkeligt, hvis man har spillet på Modern Warfare-spillet. Så ja, i hvert fald, jeg håber, I nød den video her. Og i morgen, så kommer der endnu en video ud. Jeg uploader den her lige så snart, som vi har fået lov til det. Men i morgen omkring, morgenstund kl. 6-7 stykker, så vil vi uploade endnu en video. Og den kan man selvfølgelig måske tjekke op her på kortene, hvis Minette der har fået sat den op. Men i hvert fald, så husk at tjekke videoen ud, der kommer senere. Fordi at jeg skal blive ved med at spille nu. Og så får jeg lige optaget et par videoer eller to til jer. Hvor det er, at I får lov til at se de nye baner og nye game modes. Hvor jeg sidder og snakker lidt omkring mine tanker omkring det nye cut. Og Warzone og så videre. Så hvis I godt kan lide sådan en snakke video her, hvis I godt kan lide noget mere Vanguard, hvis I godt vil se noget mere Vanguard content, så smid et like på videoen, så I kan se, I gerne vil se det. Og så skriv en kommentar ned under, hvad I synes om videoen, og så ses vi bare i min næste video. Peace.